Jamen, jeg fik da lige lyst til at lave en video, og det gjorde sådan lidt ovenpå, at jeg i dag har været på uddannelseskaravane for Metropol, og der var vi ude på Gladsaxe Gymnasium, og vi var ude på Herlev HF. Det var godt mange forskellige mennesker, vi mødte, der havde mange forskellige idéer omkring, hvad fremtiden den skulle byde på. Der var også rigtig mange, der var i tvivl om, hvad uddannelse de skulle kaste sig over, når det engang bliver tid til det. Så det prøvede vi jo så på at hjælpe med at finde ud af. Og jeg synes faktisk, det lykkedes sådan umiddelbart ret godt at dømme på de små, korte samtaler, vi havde med dem. Men ja, så det var i hvert fald givende for os, og de har i hvert fald efterladt et indtryk af, at Metropol er interessant, og de har fået lidt at vide om, hvad pokker det er for et sted derude, og hvad det er for nogle uddannelser, vi har. Så det er jo rigtig godt. Så jeg glæder mig. Jeg synes, det var en fantastisk dag, og glæder mig til at fortsætte med at tage ud og snakke lidt omkring de forskellige uddannelser og Metropol som helhed. Så ja, måske vi ses derude, eller også herinde, eller hvor pokker det måtte være henne, men du må have det godt, til vi ses.